Velkommen til K-Laser. Mit navn er Jan. Jeg vil lige kort fortælle lidt omkring K-Laser og laserterapi. Hvis du undrer dig over, hvad laserterapi er, så er det det, vi kalder for fotobiomodulation. Det betyder, at man har lys på nogle forskellige lysbølger, som har den egenskab, at det kan penetrere i væv, og dermed aktivere cellerne til at kunne hele hurtigere. For at de kan det, så kræver det, at man har den rigtige bølgelængde. Det kalder vi nanometer. Den har en stærk nok energi, det kalder vi watt, og den har et stort lys, så den kan behandle over et stort område, og at den kører i de rigtige frekvenser, det vil sige de rigtige blink, fordi forskellige frekvenser gør, at vævet reagerer forskelligt. Laserterapi er en utrolig hurtig måde at behandle på, en skånsom måde at behandle på for patienterne, og det gør også, at du kan behandle væv, som du uanset hvad du måtte have af uddannelse for at kunne behandle en patient, kan nå nogle strukturer, som man ikke selv kan. Det kan fx være det, vi kalder avaskulært væv, det vil sige væv, som ikke selv kan hele, fordi det ikke indeholder blodgennemstrømning. Det kan være sådan noget som ting, der tager lang tid om at hele, f.eks. kollagenstrukturer, ledbånd, sener, kapsler osv. Og det kan være sådan noget som arvæv, hvor det er meget fast, og vi kalder det fibrøst og avanceret. Og det kan være, hvor skaderne ligger så dybt, at man simpelthen ikke kan nå det med manuel terapi, altså hvor vi bruger vores hænder. Apparaterne er super hurtige. Det tager fra cirka 30 sekunder og til omkring 4 minutter at behandle næsten en hvilken som helst skade. Det kommer lidt an på, hvad det er for en skade, man behandler en skade i vævet. Og du kan behandle al type væv, stort set, og du kan behandle alle typer skader. Så du kan behandle patienter, som for eksempel har et operationssår, som skal hele utroligt hurtigt. Her vil man allerede se det her granulationsvæv på ganske få timer. Du kan behandle nervevæv, det vil sige, at du kan behandle, som er påvirket eller oversensible af den ene eller anden årsag. Du kan fx behandle hjernenerver osv., hvor de bliver inhibiteret, det vil sige, at man slukker for deres overaktivitet. Du kan også behandle sådan noget som væv, der har svært ved at hele. For eksempel det, der hedder avaskulært væv. Det kunne være en diskus, der er i ryggen, som er på en eller anden måde beskadiget. Det kan være en misskade, det kan være slidgigt i de forskellige led. Det kan være i sener, der ligger dybt inde i ledene, f.eks. i en skulder. Og så kan du behandle, at du får en større blodgennemstrømning. Du kan aktivere den antiinflammatoriske effekt osv. Alt det kan maskinerne styre. Og det betyder, at når patienterne så får den her behandling, som udover går hurtigt, så er der ikke rigtig nogen mekanisk påvirkning. Og det betyder, at det er jo egentlig kun et lys, der trænger ind. Det er ikke ligesom, hvis man kender det for eksempel fra shockwave, at den står og hammer ned i væv, og på den måde laver en aktivitet i væv ved egentlig at lave vold ned i væv. Her er det et lys, der trænger ind og påvirker cellerne på den ene eller anden måde. Det, der er vigtigt, som sagt, det er, at det kan levere nok energi. Og nok energi, der vil jeg sige, at en K-laser er et af de apparater, som leverer allermest energi i cellerne på kortest mulig tid. Det er måske ikke den, der har flest watt, men watt kan i og for sig være ligegyldigt, fordi man kan ikke konstant holde en høj watt i cellerne det samme sted. Så bliver de simpelthen overophedet, og dermed så mister man faktisk effekten. Så det gælder om, det er at få så meget energi ind i en celle på kortest mulig tid, dybest mæssigt. Og den her med dybden har også noget at gøre med, hvilken lysbølgelængde man bruger. Så jeg laver nogle videoer her, som du kan se herinde på vores side her, hvor du kan se, hvad der er op og ned i de forskellige termer, som man bruger inden for laserterapi.